købe en juice eller sådan et eller andet, så du ikke behøver at gå ned. Jeg skal have en yoghurt. Ja, de sælger en meget bedre ting nu. Nido, det er på det. Nå ja, der så der lageret med mapper og sådan noget, det er ikke blevet brugt ret så lang tid. Ja. Det er vel også et depot. Det er bare ikke blevet brugt så meget. Og så kommer vi til noget meget, meget flot. Meget, meget flot. Det nye, der er låne. Det er til at låne bøger på. Ja, der er en lånecomputer på hele Der er en skolen. på. Hvad? Der er... Ja, men der kan du så låne bøger på, og så trækker du den over på din tablet. Altså for eksempel din iPad, eller din Sony tablet, eller sådan noget. Eller alle de andre tablets, der er nok 20. Men så er der en masse computere, så du kan sidde og spille. Sidde og lave skolearbejde. Ja, så de er meget flotte. Og så er der nogle arbejdsbord hernede, og så nogle bøger, det er heller ikke brugt. Så... Computerne har ikke foranstaltet Minecraft, bare roligt. Selvom det er på dem. Der er ikke Minecraft på computerne, bare sådan. Nej. Slet ikke prøve at skrive adventure i den, og så se hvad der sker. Der er også der er tæppet. Ja, læsetæppet. Det bliver ikke brugt så meget der. Jeg var engang en dreng. Nå. Shit. Endnu flere bogreoler med støv. Vi læser ikke så meget bøger mere, det er bare sådan. Ja, det er mere på computer. Det er ikke hip at læse bøger. Men så her, der har vi så en... Ja, mellemgruppe. De har set, at vi har beholdt den gule farve på gulvet. De kunne godt lide den. Så dejligt god. Og så heroppe, det er her vi skal sætte i klasseværelset der. Vores udstillingsklasseværelse. Det er de begge to. Vi tager det, Jacob kan kigge ind i. Så. Her, nej, det er ikke det, for der er ingen skærm. Nej. Er der ikke? Nå, hvad fanden. Skærm i alle klasserne, det... alle skærme, eller klasser, skærm, undskyld, undtagen den skærm. Pis. Vi kan desværre ikke vise skærmene. De har fået installeret skærme op. Jeg tror, de er til reparation ved Mikkel. Sådan. Han lever også endnu. Han er bare gået på pension. Ja. Han elsker skolen den her sted. Og så er der et lærerværelse. Ja. Og så skal vi kigge, hvad der er i kisten alle sammen. I får lige 10 sekunder til at... Ja, 3 sekunder til, hvad der er i kisten. Har I gættet nu? Ja, jeg tror, jeg har gættet nu. Så kigger vi i kisten. Der er kaffe. Der er masser af kaffe. Fordi de lærer, de elsker kaffe. Så er der masser af kaffe. Det er det, de lever af. Så er der en lille her med noget mælk og noget sukker. Ja. Til dem, der har lyst til den slags ting. Så er vi jo nærmest næsten færdige. Vi må lige se, de har stadig hockeybanen. Den er der endnu. Den er lige så flot, som den altid har været. Skal vi noget bål her, drenge? Skal lige styre på bålet. Hvem har en... Har du en lighter? Ja, jeg. Du tænder bare lige bålet. Halleluja! Au, det gør ondt. Ja, kom derud i bålet. Sluk det. Sluk. Vi ender med at sætte ild til skolen, hvilket heldigvis ikke er sket endnu. Jo, lidt. De har altid brandøvelser. Så går vi herop. Så er der hockeybane her. Stadig med en masse mudder. Fordi det er så dejligt. Man kan se direkte over til troldegruppen, som er kaldt, hvad den kaldt nu om dagen. Den bliver ikke kaldt troldegruppen mere, det er fuldstændig langt ud navnet, det opdager de meget hurtigt. Og så, hallen, den kan jeg lige få lov til at se ud fra. Ja, solceller. Ja, så er det allervigtigste. Her er det, der leverer strøm til hele skolen. Alle computer, det er hele lys, alt. Toiletter, det hele. Alt det her, det er et stort solcelleanlæg. Der leverer strøm til det hele. Alt. Simpelthen. Hvad? Skal vi til overraskelse, eller skal vi til overraskelse? Der er hvad med SFO'en? Ja, men altså, hvad med en skole? Ja, børn, de er blevet så kloge i fremtiden.
at vi ikke har brug for en indskoling. Ja, Nej, den er væk. Vi har sparet den væk. ja. Vi har fjernet det hele. Men vi har stadig SFO'en, så forældre kan komme og levere deres børn. Det lyder meget dumt. Nej, børnene bliver der efter skole. Ja. De leverer dem til børnehave, hvis det Men er. her kan de så komme og hygge sig bagefter. Efter skole og sådan noget. Ja, de har jo udvidet stedet rimelig meget efter indskolingen blev forsvandt. Så der er masser af plads. De har ikke bygget en legeplads endnu. Det er meget dumt af dem. Det burde de faktisk gøre med det samme. Men virkelig Og fucking god der er legeplads. legeplads lige der. Lige lidt. Og så er der fodboldmålene. Det er sådan Yep. cirka det vigtigste. Nå. De burde lave noget bedre. Det er børn at Vi fortjene. tager overraskelsen nu. Til en af vores, til vores lille samfundslærer. Ja. Ja. Og historie. Det lyder bare så dumt. Historielærer. Så skulle man tro, at han ikke var ret klog. Der er den. Vi kan se den herfra. Tja. Fortæller nu sgu. Ja, Fortæller vi nu kan se den nogle herfra. historier. En fin, lille, rød Skoda. Hvor er den fin. Hvor er den fin. Skoda. Som også er navnet på den der hjemmeside med Og der er ting virkelig i. meget plads inde i den. Man kan stå op inde i den nu. Jeg tror bare for, at de blev meget mindre også, siden de lavede den. Altså, de har fjernet retten. Den er faktisk blevet stjålet. Og Mikkel han har fået frataget sin den kørekort, på grund af, at han er Skoda. blevet så gammel. Skodaen har stået der i 20-30 år Vi kan flytte på efterhånden. den. Ja. Skolens minde. Men drenge, Ja. skal vi sige, at det var det? Ved I hvad, drenge? Det er Vi simpelthen det stiller os hele. på en række her foran skolen. Har vi mere at vise? Kan vi have mere at vise? Nej, Række, drenge. det gør vi. Ja, stil op på række. Række. Så vi kan sige farvel. Ja, det var vores lille video her af Ådalskolen. Den er flot, og den er pæn. Og det er den bare. Vi er pisse gode til at lave sådan noget pis. Ja. Det er vi nemlig. Vi har brugt rigtig lang tid på at lave det her. Modellige univers. Modellige univers. Ja. Au. Det er simpelthen så utroligt. Men vi siger tak herfra, og så ses vi på et andet tidspunkt. Hej hej.